der kommer løvende. Ja. Rikke Laursen skal vi lige sige velkommen til. Du er jo altså du er cykelkommentator, og så er du master-verdensmester fra 2019. Og så står du lige nu på et meget, meget smukt sted i Frankrig, nemlig på strækningen Col de la Loze. Det er jo den, som rytterne skal op på i dag. Hvor meget, Rikke, bliver der egentlig talt om de her publikumsforårsagede styrt, der hvor du er? Jamen, vi har fulgt med på flere stigninger. Vi var blandt andet på Grand Colombier, og man står super tæt. Det gjorde min mand og jeg også. Vi er i autocamper og tænkte, i år skal vi prøve det der med at være på stigningen. Og det er en katastrofe, de uheld, der er sket. Men jeg vil sige, i forhold til, hvad der egentlig foregår, så er jeg faktisk overrasket over, at der aldrig er sket mere. Fordi folk kommer, de står til start, de er marineret i rødvin eller Campari, eller hvad det er, de drikker, og de elsker det. Så det vil også være så ærgerligt, hvis det er, at man skal til at sætte en masse barrierer op. Men helt klart er det katastrofer, det der er sket, og vi snakker om det hernede, og det må ikke ske. Nej. Du har jo også oplevet, at turens såkaldte officials er blevet meget mere opmærksomme på det her, og det er særligt flag, de er opmærksomme på. Hvorfor er de særlig farlige? Jamen altså, flag, som vi så, de hænger lige fast i grebet ved styret, og vi stod på Puy de Dôme. Og der stod vi faktisk bag barrierer. Der var de rigtig gode til at sætte barrierer op det sidste stykke. Man havde forudset, at det ville blive en sindssyg etape med publikummer, fordi bjerget ikke havde været kørt i så mange år. Og der gik simpelthen gendarmer rundt og sagde, no, hver gang man hængte et flag ud over. Og det synes jeg bare var super dejligt, at man faktisk tilgodeser rytterne, som det er jo deres liv det her, og måske kan det få den følge, at de aldrig kommer til at køre cykelløb mere. Ja, det vil jo være frygteligt. Nu har vi jo brugt det her indslag meget på at fokusere på de få irriterende publikum, som ødelægger det for så mange andre. Som cykelrytter, når man kører Tour de France, altså, hvad betyder det egentlig, hvis ellers publikum kan lade være med at gå ind, hvor I cykler? Hvad betyder det så, at der er så mange publikum, der råber og skriger og hæpper? Det er jo, for det første er det jo en del historien, altså. Det er jo det, der er så smukt ved cykling. Publikum kan komme helt tæt på rytterne. Og så nummer 2, der findes ikke noget federe, end når du sidder og kører på sådan en stigning, og de står og jubler fuldstændig vildt. Jeg har kørt turen 10 gange, men jeg oplevede jo aldrig at sidde i en finale op ad et bjerg, og jeg tænkte tit, det må da være det fedeste i verden. Altså, jeg kom jo 15 minutter senere, når folk var blevet hæse og lidt trætte. De sagde stadig, men det var ikke ligesom, når de står der, vel? Så det er jo en fuldstændig... Altså, så må du cykle lidt hurtigere jo, ikke? Ja, jeg prøvede også. Jeg prøvede 10 gange, tror jeg. Ja, du er sej. Men altså... Det har stor betydning, hvis ellers de holder sig væk. Lad os lige hurtigt nå at runde kongeetappen. Altså, tror du på, at Jonas har kræfter tilbage efter den der kraftpræstation, han leverede i går på enkeltstart? Jeg tror, han er helt klart favorit nu. Og det bliver spændende at se, fordi hvis den anden, Pogacar, vil prøve at vinde, så skal han angribe, og han skal angribe tidligt, og det betyder spændende cykelløb, så jeg glæder mig til dagens etape. Rikke, jeg tænker, du også glæder dig. Du får jo lov til at opleve det helt tæt på. Hvordan tror du, Jonas kommer til at klare den i dag? Han kommer til at sætte det lige i skabet, og det er jo altså en stigning. Det er en ret ny stigning. Den blev asfalteret i 2020, ellers har man kørt bjerget lidt anderledes. Men Pogacar tabte faktisk sidst. Det var den eneste etape, hvor Roglic satte ham, og så vandt Lopez. Så Pogacar har ikke gode erfaringer med den her stigning. Så Jonas med den store danskerbrille, nu er der gang i stængerne. Sådan, det kan vi lige at høre. Vi krydser fingre alle sammen herfor. Tusind tak, fordi vi måtte have dig med fra Frankrig og turen. Og også tak til dig, Nicky, fordi du ville komme her forbi. Og lige om et øjeblik, så skal vi smelte noget.